Jeg er julemanden her. Ja. Og nu vil jeg fortælle jer et eventyr. Ja, det var i nogle afsnitter. Det handler selvfølgelig om julen og nissebørn og nisser. Det handler om julen. Og så om nisser. Og glæden ved julen. Ja. Så vi skal følge et menneske og en ung nisse, som faktisk kommer til at flytte ind, hvor hans morfar, hans oldefar, hans bedstefar og hans far har arbejdet. Det drejer sig simpelthen om, at han arbejder og får information fra de andre nisser, hvordan det går rundt omkring, samler det, sender så til Rigsarkivet, hvor det bliver arkiveret. Og det handler om både om det, om kugle og mennesker. Så jeg synes bare, at vi skal starte eventyret. Så det gør vi. Og jeg fortæller selvfølgelig, så vi starter på eventyret. God fornøjelse. Og jeg begynder med at fortælle, der var nemlig en gang for længe siden, nemlig nede på jorden selvfølgelig. Men på en gård, hvor der var nogle unge mennesker, som boede, som gik i skolen. Godmorgen. Nå, vi skal op, jeg skal op i skolen. Ja, jeg er på tur sammen med skolen i dag. Ja, vi skulle jo lave lidt naturopgaver i dag. Ja, ja, inden julen nærmer sig. Så jeg er lige på opgaver her og får skrevet nogle små ting. Så det glæder jeg mig til. Ja. Jeg har nogle forskellige temaer, som vi har. Og så
må vi jo vælge på, hvad tema vi gerne vil. Jeg har valgt i hvert fald naturen, så det skal jeg skrive lidt om. Så jeg vil ud og opleve noget mere natur. Ja, så er jeg jo en stor nisse i dag, men det er også kun til klokken 12. Så blev jeg til en lille nisse igen. Ja, der er kun én dag, og det er jo fra sidst i november, og så lige i starten af den 1. december. Der er jeg jo en stor nisse, derefter så blev jeg en lille nisse igen, ja. Så den ene dag, det ene døgn, der kan man nyde at være et menneske, og gå lidt blandt menneskerne. Det er nu også rart at komme hjem. Jeg har været på farten i rigtig, rigtig mange, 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 mange dage. Ja. Vi næser, vi vandrer, og nogen slår sig ned. Nogle bor i byen, og nogen bor i skovene. Nogle kommer vandrende til familien. Ja, nogle af os, vi bor rigtig langt væk. Og så er det rart at komme hjem og besøge familien en gang imellem. Så det er jeg. Jeg er på vej hjem og besøge min familie. Og så er det jo det, at der er et menneske, som hver år altid er herude og prøver at se, om han kan se vores nisser. Men vi er jo synlige for ham, og han ved ikke, hvilken dato det er, at vi vandrer. Og det er også godt for ham. Så jeg smutter videre. Så skal vi lige over den her store hængebro her for at komme til nissernes nissehus. Ja, det er altid en lang vej hver år, men jeg kender den. Hej og god aften og velkommen til vores teaterstykke her på scenen her i skolen. Ja, så jeg vil byde jer rigtig velkommen i salen. Vi spiller et lille teaterstykke, og bagefter er det muligt for at gå rundt og kigge lidt, før vi har på skolen. Der er rigtig mange arrangementer, så jeg vil ønske rigtig god fornøjelse. Vi starter. Yeah. Nå, men så er jeg da kommet hjem. Ja, jeg er jo pirat, og jeg har siddet herude hele... Ja, værsgo. Ja, nu sidder jeg jo her som pirat her, og nu er jeg kommet hjem. Ja, vi har været ude og stille nogle guld og noget sølv og ude på havet. Og nu er jeg endelig kommet hjem, og jeg kan slappe af og læse en god bog. Pirater er sgu også gode til at læse nogle gode bøger engang imellem. Ja, vi behøver ikke altid bare plønge guld og ting og sager. Nej, der skal også være plads til, at vi kan ud og hygge os lidt. Ja, det synes jeg som pirat. Så nu er jeg kommet hjem, og nu sidder jeg her og venter på, at vi snart skal have noget at spise. Jeg er jo ved sulten. Ja, så er den dag jo gået. Det er en lang arbejdsdag. Ja, men jeg bor jo her. Og så mit arbejde, det er jo så at være som pirat og tage ud og plønge nogle skæber og tage noget guld med hjem. Det er min opgave som pirat. Ja, det synes jeg, det er det allervigtigste her i det her land her. Det er der simpelthen bare, ja. Jeg synes, der kommer nogen. Jeg tror sgu, det er politiet. Og jeg har stadig min pirathat på. Det duer vist ikke. Nej, jeg må hellere tage min pirathat af. Og tage en anden hat på. Jeg smider lige herned. Så er jeg da ikke pirat mere. Jeg er stadig gennem den. Jeg må lige lægge den lidt længe. Så kan politiet da ikke plante mig for noget. Nu er han bare en almindelig borger, som simpelthen bare sidder her. Ja, her ved mit fine bord. Ja. Nå, nu kommer en politi. Jamen, god dag med dig der. Hvad så? Nej, altså jeg har været hjemme hele dagen i dag. God dag. Nej, jeg har været hjemme hele dagen. Jeg skulle høre, om du hører noget med nogle pirater. Ja, folk de siger, der går nogle pirater op til det hus. Hele arbejde på kontoret, og jeg har simpelthen bare... Nej, jeg kender ikke noget til nogle pirater. Nej. Dem... Det har jeg aldrig hørt noget om, de der pirater der. Nej.
Nej, men er du helt sikker på, at der ikke har været nogen i det hus her? Ja, du mere lidt pirat-agtig ud der. Ja. Ja, ja, det er rigtigt. Som politimand, så må vi gå og kigge lidt rundt, om du nu... Hvorfor skal vi lige bo her i mit hus? Ej, nej, jeg kender ikke til mig. Nej, altså jeg er almindelig... Nå, men det er også bare fint. Jamen, så smutter jeg igen der. Så er der ikke noget at komme ud af det. Nixon. Jamen, farvel der. Så gik jeg. Velkommen tilbage. Vi fortsætter med historien. Værsgo. Ja, ja. Nu skal jeg lige se, om mit skib det holder godt ved det ude på havet. Ja. Det ser vist godt ud. Ja, det er godt nok langt ud. Ja. Jeg ringer lige. Ja, goddag, det er bare her. Ja. Goddag med dig. Ja, jeg skulle lige høre, hvordan går det indtil med dig. Ja, købmand, ved du, jeg kunne godt tænke mig at få nogle kartofler op. Ja, nogle kartofler. Jeg skal have lidt kartofler til aftensmad. Jamen, det går jo. Ja, sådan lidt, og så lidt noget kø. Ja, lidt kø kunne jeg godt bruge. Ja. Ja, men det går fint med mit skib, jeg kan se det. Ja, men jeg står og kigger efter på det. Det ligger fint her. Ja, men det er ved at få fiske. Ja, det er ved at få trække noget fisk i land. Ja. Ja, der er nogle fantastiske fisk. Ja, det går da helt fint. Ja, det går. Ja, men han er i gang derude. Ja, det er så fint. Jamen, jeg tager først det i morgen. Jamen, de kommer ind i aften, og så regner jeg med at tage ud i morgen. Vi skulle have fanget nogle fede fisk. Ja, det er fint, du. Jamen, det er fint, købmand. Hvis du bare giver mig mad her oppe i aften, så er det bare super fint, du. Ja, jamen, det er fint. Farvel, du. Ja, nummer 1280. Ja, nummer 1280, ja. Ja, goddag igen, du. Ja, ved du hvad? Ja. Jamen, jeg skal ud her, og ja. Jamen, jeg vender lige på aftensmad, og så går jeg i seng, og så tager jeg ud i morgen. Ja, jamen, jeg skal ud og fiske i morgen. Jamen, det går fint, du. Jeg kan se, han er ved, og det går så fint, du. Ja, jamen, det. Nå, hvad? Hvad siger du? Hvad siger du, har du haft indbrud? Det var der lige at gå. Hvad var det for nogle indbrud der? Var det så slem indbrud der? Jamen, kan du ikke bare gå der? Er han farlig der? Er det deroppe i den der? Har du snakket med politiet der? Hvad siger politiet der til det? Jamen, jeg kan ikke gøre noget ved, for jeg skulle sejle. Ej ja. Hvor meget er det indtil blevet stålen for dig? Det var da også meget, der blev stålen for. Jamen, sådan er 20 der. De er simpelthen nogle værre banditter, de. Ja. Jamen, det er nogle rambukker, de der 20 knægter der, du. Ja. Jamen, det er så fint. Jamen, det. Nå. Jamen, det er bare super fint. Ja. Godt nok, men vi snakkes med. Ja. Hvad vel der? Ja. Jeg skal have nummer 16. Ja, nummer 16. Ja, det er mig her. Ja, nu er det med, at jeg har været inde på. Ja, der har været indbrud. Ja, der var nogle kæmpe indbrud. Ja, de stjal en hel masse. Ja. Jamen, det er bare super. Nå, men jeg har ikke tid til at snakke med. Nej, nu tror jeg, min aftensmad kommer. Ja, jeg skulle have nogle kartofler og noget kød i aften. Ja, jeg skulle have sejl i morgen. Jeg skulle have fanget fisk i morgen. Ja, der er rigtig meget fisk. Ja, vi skal have fisk. Ja, hvad skal du også have fisk? Nå,
Nå, jamen, det finder jeg ud af, hvor mange fisker du har. Ja, ja, det ordner vi. Ja, det er så fint. Ja, jeg er fint. Ja, ja, jeg farvel dig. Ja, farvel dig. Ja. Det er nu værd nu, den første ene, så er det, nu skal jeg lige se, ja. Ja, det ser jeg simpelthen. Nå, nu er han på vej ind der. Ja, men det ser ud som, han har fuld fisk der. Ah, han står og vinker til, men jeg vinker lige. Så vinker vi lige. Ah, men det er så fint. Det er så meget fisk i dag. Ja, det er godt, så giver nogle gode penge. Ja, det er min søn, der er ude at fiske. Ja. Han lurer min båd, så kan vi lige få nogle fisk. Jeg skulle ud i nat. Vi skiftede sådan af til. Det blev sådan måske hver anden dag, så er det mig, så er det anden dag. Så kan vi lige sådan variere lidt, og så kan det også gå en uge imellem. Så. Ja, så tror jeg på spillet. Ja, det lyder lidt falsk. Ja, ja. Ja, jeg er på jagt efter nogle banker. Ja. Slemler banditter i den her skov, eller i den her by. Så skyder jeg. Skyder bare spørg bagefter. Ja. Vi har det bare helt fantastisk. Der er bare nogle ting, som bare ikke er helt, som det skal være. Nej. Ja, man kan let blive sådan lidt, ja. Ja, det kan man godt nok. De der tøveknægter der, de er nogle banditter nogle gange. Og samtidig så kan de også være nogle røver. Ja, jeg synes godt nok, at det er helt vildt. Ja. Ja, jeg øver mig i blokfløjte, fordi at, man skal øve sig lidt. Hvis man nu skal stoppe nogen terrorist, kan man godt sådan her. Det lyder falsk. Ja, det lyder også falsk. Jeg tror ikke, jeg lukker hullerne ordentligt her. Ja, det er kåret lidt øvelse nu. Ja. Ja, det er noget værd noget. Ja, de der banditter der, de er noget værd noget. Ja. Ja, vi har da nu helt godt her i den her by her. Ja. Ja, det må jeg nok sige. Folk er flinke og rare i den her by her. Ja. De er godt nok flinke. Ja, det er godt nok. Især bæren, han får virkelig kureret nogle boller lidt. Bæren her. Ja. Ja, han får virkelig lavet nogle vigtige krydderier hver dag. Det må jeg nok sige. Altså, det tager jeg hatten af for ham. Han kan bage, det må jeg nok sige. Og hans gode brød, det er bare guf. Ja, det er verdens bedste brød i hele verden. Ja. Men. Men det næstbedste, det er nu også købmanden, han har nogle gode råvarer. Ja, det må jeg nok sige. Nu har jeg været her nogle år i den her by her, så opdager man godt nok også mange sjove, mærkelige ting. Det vil jeg nok sige. Men sådan er det. Men nok om det. Så vil jeg sige tak for i dag, og håber, jeg har nydt min lille forestilling her. Og så er det tid til at gå rundt og se, hvad børnene har lavet i deres boder rundt omkring. Og så er der kaffe og kage. Så mange tak, og vi siger mange tak her for scenen. Håber, I har nyt års teaterstykke. Vi glæder os til at se jer næste år, hvor vi så vil optræde med et nyt teaterstykke. Så vi vil sige mange tak. Mange tak. Og mange tak. Og mange tak. Og mange tak. Og så vil vi ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Ja, vi optræder kun lige før julen. Vi har to forestillinger om året. Det er et om julen og et om sommeren. Så vi vil sige mange tak.
fuld af spændende væv her, men det er jo det, der har ikke været nogen her i Nissebo i flere år. Nå, jeg kan lige se, der er en stigt og en støtbørge der og der. Jeg tror lige, jeg prøver at stikke dem sammen, så ser det ikke giver lys. Ja, så lige at tage lige stik. Ja, der er en, den er tung. Ja. Åh, spændende om den passer. Ja, det vil du få den ind. Ja. Ja. Ja, for damn, der gav en rap over fingrene. Ja. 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 Så. Ja. Det kan jeg sgu løs. Nej, nu kan jeg se noget. Ej, hvad er det for et? Det ligner sådan et kighul, man kan kigge ud af. Det må være et nissekighul. Det er hvad man kan se ud på den anden side af muren. Nu kan jeg se, det skal jeg i hvert fald lige overse, hvad det er for noget. En nisse. Ja. Det er jo også bare december. Ja. Nisse december. Ja. Det er det godt nok. Men nu virker det. Der er strøm. Så nu kan jeg da se, hvad der foregår. Det var dejligt. Ja. Ah ja, så er der kommet på kontoret. Ja. Og det er min gamle morfar og min fars gamle radio. De hørte jo altid nisseradio. Ja, simpelthen nogle nissenyt. Ja, jeg skal lige stille på nissefunktion. Ja, jeg må jo heller lige ringe til den unge ven. Unge nisse. Ja, han skulle jo overtage morfaren og farens skriveri. Ja, om nisserne. Og så skulle han skrive til Rigsarkiv. Jeg ringer lige og hører, hvordan det går indtil med ham. Ja, nu er det jo december. Det er jo rart at høre, om han nu er faldet godt til ham. Om han nu kan finde ud af det. Det skal vi også have styr på. Så jeg tror lige, jeg ringer op til ham. Ja, hallo, det er mig her. Ja, mig er nissen her. Ja, det er den grønne nissebukken. Den grønne nissen. Ja, mig der sidder også og syger. Er du indtil, at du fandt den godt til? Nå, det var da dejligt at høre, at du fandt rigtig godt til derovre. Ja. Og du har fået nu at tænde lyset og sådan nogle ting. Men det lyder storartet. Det er jo bare helt perfekt. Jamen det lyder storartet. Jamen det er da dejligt. Jamen her går det også fint. Vi skal bare høre, om du fandt til. Ja, ja. Efter at have overtaget din farfar og morfar og din fars. Jamen de alle sammen, de har jo været der, hvor de har skrevet og fortalt, hvordan det nu går her. Men det er sådan, ja, ja. Sådan en at kigge med alle tingene. Ja. Ja, ja. Jamen det var da dejligt at høre. Jamen det var glimrende. Ja. Jamen, jeg skulle også bare lige være sikker på, at det går helt godt. Ja, ja. Jamen, det er bare fint. Nå. Ja. Jamen, så ringer jeg tilbage lidt senere i december, og hører, om der er noget nyt derovre. Ja. Jamen, det er fint. Jamen, det er strålende. Ja, jamen, det finder du ud af. Jamen, det finder du ud af derovre. Jamen, vi snakkes ved. Godt. Nisse. Hej, hej. Jeg skal lige ringe op. Her kan man også ringe til Rigsarkivet. Men jeg skal lige ringe op til, ja, dem der sådan. Ja, det er da mig her, Nisse. Og goddag. Jamen, det går rigtig fint her. Ja, men jeg prøver at falde til her. Ja.
Ja, men jeg skal også lave noget arbejde nu, nogle lille arbejde. Ja. Ja, ja. Ja, vi har nogle lille regioner, jeg kan læse, at der er Jamen, det er det. Vi skal i hvert fald passe på troldene. Ja. De spiser jo både mennesker og nisser, troldene. Ja. Men jeg leder, der mangler faktisk en ting her. Jeg kan se ud som, der mangler faktisk en kugle. Ja. Der mangler sådan en nissekugle med juletræen i. Har I set den? Og det synes jeg, det er mærkeligt. Den kan se, den plejer at stå herhenne. Jeg håber da ikke, at den er rundt til menneskene. Jeg håber da ikke, at nisserne har tabt den. Nej, det ville være katastrofe, hvis nogen af nisserne har tabt den. Ja. Ja, men det går fint. Vi har det super her. Ja. Vi har det fint. Vi hjælper jo også jule, men det er så meget. Ja, vi skal jo styr på alle nisserne. Altså, nogen hjælper julemanden, nogen hjælper med filtrere, nogen på den op her i Nissebo. Ja, og nogen, og vi skal have dokumenteret. Vi skal også sørge for, at vi skal finde balancen, fordi vi skal også sørge for, at menneskerne ikke ser os, men vi skal også sørge for, at de også tror på, at vi er her, vi nisser. Ja, det er noget af det vigtigste. Ja, det er bare super fint. Jamen, jeg er godt faldet til. Jeg tror lige, vi vil lave lidt arbejde. Så kan vi lige snakke med. Ja, er det bare... Er det bare super fint. Ja, er fint. Vi snakkes. Ja, Nisse, hej. Ja, det var lige op for... Han skulle lige høre, om jeg var faldet godt til. Det er jeg jo. Men jeg har jo nogle lille opgaver, jeg lige skal lave, så det må jeg jo lige få kigget lidt på. Skyld et nisserapport. Der mangler den der kugle, så mangler der faktisk også nogle vigtige dokumenter, de var her, da jeg var barn her. Så mærkeligt, hvor det er blevet af. Ja, der mangler nogle vigtige papirer. Kan jeg vide, hvem vi har taget dem. Der mangler sådan en gammel bog. Med nogle vigtige papirer i. Nå, den dukker nok op, men så må jeg jo vente til den dukker op, og så må jeg jo aldrig finde det. Ja. Nå, men jeg skulle skrive lidt i nisseblom. I dag er jeg faldet godt til her i nissehulen. Den hemmelige hule. Hule. Skal hul. Hule. Ja. Ja, jeg er en stakkels lille dreng, som blev fanget. Der er nogle kæmpe trolde, og jeg er sat i det her bur, menneskebur, og jeg ved ikke, hvornår de vil spise mig. Der vil sidde andre børn i det her bur her, men det er, hvad jeg har hørt af min mor, så siger hun, at det går ikke længe, så spiser jeg mig. Måske 1 til 2 dage, så spiser trolden mig.
Jeg vil bare hjem. Jeg vil bare hjem. Hjem til min familie. Luk mig ud. Hvad skal jeg lave her i det bur? Der er ikke noget at lave. Der er ingen venner at snakke med. Alle dem, de er nok blevet spist af de her store trolde. Det er kedeligt. Jeg tror, at troldene kommer og henter mig for at spise mig. Der er spist det hele. Tøj og det hele. De er ligeglade. De kommer alligevel ud af den anden ende. Og skoene siger, at de smager godt. De smager ligesom gummi, slik. Tyk i. Og klip. Så skal vi lave det med. Mennesker, der har taget nissekuglen. Ja, det har den anden nisse, han er jo, har jo tabt nissekuglen ude ved vandet, og så er der et menneske, der har fundet, og jeg har fundet frem til ham, men han har taget nissekuglen med. Han er ikke i hans tøj. Ew, jeg må hellere trulle væk, inden han kommer. Ja. Au, au, hvad sådan er det der i min sko? Ej, altså. Sådan er det i min sko. Sten! Næsten er på sten i min sko. Ej! Trille næsten. Ej, altså. Nå, lad os se, hvad nissen har fundet på i dag. Går, hvor der er sten i. Hvad har vi så på? Pebernødder. Nej, nissen er da flink i dag. Han har puttet pebernødder. Mmm, lækker. Ja, jeg holder jo øje med drengen jo. Ja, han skal give mig aflevet den kugle. For hvis han ikke gør det, så dør han jo. Ja. Det er noget med, at mennesker må ikke have rigtig lang tid den kugle her, og hvis de gør det, så dør det. Så kommer døden og henter dem før tid. Så jeg skal holde øje med, den dreng er døden af. Men han gik den her vej her for lidt siden, så jeg går lige og sådan holder øje med.
Men han er et eller andet sted derovre, så jeg går lige og ser, om jeg kan finde ud af spot ham og se, hvor han er hen. Så jeg tror lige, jeg går videre. Ja, velkommen til de dødes land. Ja, jeg er døden. Men har man nu sit. Men den er på værsted, så jeg er nødt til at bruge min døde økse. Nå, du ringer til hun. Ja, hallo. Ja, det er døde. Ja, det er døden. Ja. Hvad var? Ja, ja, ja. Okay. Ja, det kigger jeg lige på. Ja, jeg kigger lige på dig. Ja, det gør jeg. Ja, det er bare super. Det er bare super flue. Ja, det er godt. Vi ses. Ja. Jeg har lige fået en opringning. En opringning. Ja. Det var en, som har en menneske, som har kuglen. Nissekuglen og den kugle tilhører nisserne. Og mennesker ved jo ikke, at hvis det bliver for længe i menneskernes hænder, så kommer jeg og henter mennesket. Ja, det er jo dødens. Den tilhører nisserne, og den har en magi, at den slår ihjel efter så og så lang tid. Så mennesket skal aflevere den, og så kommer jeg døden og henter ham. Så nu må vi se, hvordan det går, ellers så er jeg klar til at hente ham og tage ham med. Yes. Når man er døden, så er man klar. Ja. Så jeg venter, og så må vi se, hvad der sker. Så hvis han ikke afleverer kuglen til nisserne, så er jeg klar til at hente ham. Ja, det står jo også i dødens papirer her. At jeg lige har tikket ind, at jeg får min sekretær, hun har lige skrevet den i der, at den her dreng her, hvis han er gavlæn, så kommer jeg, skal jeg opgave og hente ham. Så det vil jeg gøre. Så nu venter vi og ser, hvad det sker. Og ellers så ja, døden er for klar til at hente ham. Ja. Så vil jeg bare vente, se om der er nogle nye sjæle, der skal hentes. Ny opringning, så er jeg klar til at suse ud og hente de næste. Ja. Sådan er det. Døden venter bare. Jeg døde jo hele tiden, så jeg har meget travlt. Jeg har far hele tiden, så det vil du bare vente på. Ja. Nu tror jeg snart ved selv, at jeg har kigget på den her nissekugle her, ja, som jeg fandt ude ved vandet. Det var sådan lidt mærkeligt, den lå midt i det hele. Der må nogen, der har tabt den, men der er ikke nogen, der har hentet den. Så det er jo lidt mærkeligt. Nej. Men jeg tror snart, at vi skal i seng. Ja. Og det er også hyggeligt med nogle lys, når det nu er jul. Ja, det er sgu også noget af det vigtigste. Julehygge med noget lys. Ja. Og så har jeg jo mit maleri her. Ja. Ja. Noget fra dengang med en familie. Ja, der var en, der var konge. Jamen, det siger de i hvert fald i en familie, at der skulle være en konge. Så derfor har vi det her billede af kongen. Han er meget pæn, faktisk. Ja, det må jeg nok sige. Han hænger flot der. Så, men nu tror jeg, jeg går i seng og tager min julekugle med. Så kan han stå på bordet, så. Så jeg siger, ja, ja. Jeg siger, det her det er jo min tip i familien, som var konge i sin tid. Og han, kan man sige, han er en meget flot konge. Ja, han regerede jo landet, som jeg har i hvert fald fortalt af min familieslægten. De fortæller jo, at han regerede landet, og det gik lang tid og op igennem tiderne. Så skete der bare det, at han blev væltet. Kongen gik af jo, for en ny konge skulle jo nok til, eller bønderne mente ikke, at han skulle være konge mere. Men vi har i hvert fald vores tip konge og slægten her, hængende her på mit værelse, fordi min mor og far, de ville faktisk ikke have den hængende. De synes, at han hører ikke til nede ved dem, så jeg fik lov til at få ham heroppe på mit værelse, så han hænger jo fantastisk heroppe. Ja. Og ja, det er bare min far, der er ude og slår det græs ud for ham. Det er derfor, det larmer sådan, hvis man kan høre det. Så er det bare min far, der slår det græs. Så det er jo meget spændende og interessant faktisk, at han hænger her. Jeg synes i hvert fald, at han skal i hvert fald hænge her, for han er jo en del af familien. Så det blinkede han ikke lige. Jeg synes bestemt, at han blinkede. Jeg synes, hans øjne, de blink. Ah, det er nok bare mig, der er slået vognen. Ah, et billede kan jo ikke blinke. Nej, slet ikke slået vognen. Han er jo bare et billede, som hænger her. Nå. Ja, men det var lidt om det. Og men han var jo konge i rigtig lang tid, kan man sige, i en hel del år.
Mange år faktisk. Ja, de valgte jo ham, at han skulle være konge og lede landet. Og det gjorde han også. Han ledte jo fantastisk land. Indtil de tog så, at han krævede for mange skatter og sådan nogle ting. Og så de måtte jo simpelthen vælte ham. Så. Men ikke har i hvert fald ham hængende. Så. Men nu tror jeg, går klar i seng her. Og jeg er jo træt, og det var en hård dag. Men ja, jeg har jo også en masse lektier, jeg skal lave på. Men det var i hvert fald noget om ham. Så det er jo bare genialt. Ja, nå, jeg tror, jeg går i seng. Nat. Ja. Ja, og nu ser vi drengen, han er taget på tur, han skulle opleve en fantastisk slot. Så han er jo taget ud og se det. Men han ved jo ikke, at døden er ligesom efter ham, fordi han ved jo ikke, at døden er kugenskavlet ved at tilbage til nissen inden for en bestemt tidspunkt. Og hvis han ikke når det, jamen, så kommer døden og henter ham. Det er han aftaget med nissen. Det er sådan, det. Så, men det vil drengen jo ikke. Så han er bare ude og opleve alt muligt. Og det er også sket det utrolige med, i mellemtiden, det er, at kuglen også er blevet anderledes. Da han fisker der kuglen op af vandet, der var det jo en lille bitte kugle med et lille træ. Men nu er den bare en stor kugle. Den er kommet sådan løbet af natten, mens han har sovet, så den forandrer sig til fra den her lille kugle med et juletræ til, og nu bare blevet en kæmpe kugle, hvor der ingenting er i. Ja. Så det synes han, det er godt nok, det mærker man. Ja, men han er taget på tur nu ud og opleve nogle ting her. Og lige pludselig, så kom sneen også bare pludselig væltende ned. Så nu er han ude at køre nogle ture på sin knallert her midt i snevejret også. Han skal lige ud og se lidt noget, ud og se skoven her. Ja, men det er svært at køre, fordi der er så meget sne, så det er bare kommet lige pludselig, tænker han. Der kom rigtig, rigtig, rigtig meget sne i løbet af nogle tid. Men ud skal han skal ud og se nogle ting. Det vil han jo her, når det er december, så skal man se dem. Så må han jo klare sig med den sne af ham. Ja, og ellers så må han jo tage sin cykel, det har han også tænkt på. Så vil han cykle en tur i det her snevejr. Det har han også tænkt sig. Altså, det kan han også gøre. Det har han gjort en gang, hvor han var ude cykle på sin cykel. Så det kan han jo sagtens gøre igen, hvis han har behov for det. Men i hvert fald så er han ude at se det her smukke natur her. Ja.
Kugle med, som på en mærkelig måde er blevet større, anderledes. Jeg fandt den jo nede i vandkanten. Det er en helt anden kugle. Jeg vundt op, så var den helt anderledes. Mærkelig kugle. Jeg tror, jeg lige lægger den her. Jeg vil lige lege lidt her. Nu er der sneen kommet, så har jeg lyst til at lege lidt her. Det kunne være lidt sjovt. Jeg tror, jeg vil rulle lidt rundt i sneen. Det har jeg altid ønsket mig at gøre, så jeg ruller lidt rundt i sneen. Og laver en snebold. En dejlig fin snebold. Sneen er næsten ind i nakken. Det er sgu koldt. Hvad er det, jeg hører? Det lyder til, at der er nogen, der prøver at snakke til mig. Det lyder til, at det er en nisse. Det er næsten ikke pas.
Hallo, er der nogen her? Er der en nisse her? Hallo? Hallo? Mystisk. Jeg synes bestemt, jeg kan høre en nisse her. Hallo, er der nogen her? Ej, nu bliver jeg godt nok lidt bange. Jeg tror heller, jeg må skynde mig og løbe min vej. Hvad sker der med kuglen? Der kommer noget lys ud af kuglen. Nej, jeg blev trukket hen med kuglen. Nej. Det er ikke sådan, ho, men det er mange, der siger, ja, dem der er jule, dem som også er julemander, de siger jo ho, til børnene. Men det gør jeg ikke. Jeg siger ikke ho, jeg har været ude at arbejde, så jeg er lidt beskidt. Men der har rodet lidt med nogle julemaskiner, så alle børnene kan få deres fantastiske julegaver i år. Det er det vigtigste, at børnene får deres julegaver. Ja. Ja, det er ikke aldrig lyst til at virke, og jeg ved ikke for. Jeg må have sat nisserne til at få skiftet nogle af de her batterier der. Det er jo bare blevet moderne med batterier i. Men jeg vil gerne fortælle jer, kære nissebørn, en som var lidt uartig af nisseren. Ja, og det må vi jo straffe lidt, fordi man skal være artig op til jul. Man skal være sød til jul. Og give børnene de gaver, det vigtigste jul. Ja. Så ham måtte vi jo så efter tiden have en lille snak med. Ja. Det gjorde vi så. Og han fandt juleglæden i hjertet. Og siden engang så er han jo blevet meget berømt i den nissernes lille by. Ja. Ja. Han står her for det hele. Ja. Han fandt juleglæden. Og det er det vigtigste nisser. Det er, man finder jo, og nisse børn selvfølgelig, og det er, man finder glæden i julen. Det er jo ikke det at give eller modtage, det er jo det at være sammen og give kærligheden til alle vi mennesker. Og nisser og... Ja. Ja, og næsten har nu fået kuglen tilbage efter langt længe, så lykkedes det for ham. Ja, han fik kuglen jo fra døden, og sagde, at nu skulle passe bedre på den her. Og han næsten fortalte så, at det var ikke hans skyld, at kuglen forstod, det var en af de andre nisser. Men døden sagde, at skal passe bedre på den her. Ja, og han måtte jo hente drengen, fordi det, sådan var det. Fordi næsten heller ikke havde nået at fortælle drengen, og han ikke mødt drengen og fortalt drengen, at hvis han ikke afleverede kuglen, så vil han dø i tør. Men det var konsekvensen. Det har nissen jo heller ikke nået. Så drengen han døde jo. Men nu har han nissen kuglen, og nu passer nissen jo rigtig, rigtig godt på den her kugle her. Så der ikke sker noget lignende sager her. Og nissen har så sørget for, som døden, at dem, som har haft drengen, at de har glemt alle i familien rundt i hele verden, har glemt den her dreng. Sådan at slet er deres hukommelser, og så man ikke kan... Så man ikke kan huske, at man har haft en dreng. Så, men her slutter den her lille, i hvert fald første del af den her kapitel af julefilm. Så vi vender straks tilbage med et nyt kapitel. Vi ses jo med et nyt historie at fortælle. Vi ses, og rigtig glad jul indtil videre.